Det er også dig. Altså. Det er kaffe med Philip. Der bliver fest og ballade. Alle gæster er inviteret. Vi skal have masser af kage. Velkommen til Kaffe med Philip på TV2 Charlie. I dag vil vi komme tæt ind på livet af Leif Panduro og skabe et portræt af ham ud fra teksten En tur i natten. Til at hjælpe os har vi inviteret en masse gæster, blandt andet cykelrytterne Alexander, Natalia og en af Panduros bekendte, Laurits Bigum. Velkommen tilbage til Kaffe med Philip. Vi har vores første gæst i studiet, Alexander, som gerne vil snakke om Leif Panduro. Hvilken baggrund havde Leif Panduro? Jo, men han havde en meget, Leif Panduro havde en meget hård opvækst. Han voksede op på børnehjem og på plejehjem. Og hans mor, hun blev indlagt lige efter, det var fordi meget hurtigt efter hans fødsel, der blev hans forældre skilt. Hans mor, hun blev så indlagt på statshospitalet. Hun havde en psykisk sygdom, en sindssygdom. Og så voksede han op han kom blandt i pleje hos hans morbror og konen. Så da han voksede op der mente de, at han var et meget besværligt barn at have med at gøre, og han var meget svær at styre. Og det der skete, så da 2. verdenskrig så nåede sit højdepunkt, der blev hans far dræbt. Hans far, han var nazisympatisør og støttede nazisterne. Han blev så dræbt af modstandsfolk. Og kort efter slutningen på 2. verdenskrig, der døde hans mor så. Han nåede aldrig nogensinde at besøge sin mor. Så han har ikke haft noget tæt forhold til nogen af forældrene. Ja. Så man kan faktisk sige, at han var omringet af syge folk. Ja, man kan godt sige, at de var, han ved ikke, om man kan sige, at han var omringet af dem, men han har blevet skubbet væk fra dem på en eller anden måde. Det er det, der sådan ligesom har haft skabt hård barndom. Ja, han har haft meget hård barndom, det har skabt hans liv. Og så, hans forfatterskab har måske været med til at få ham ud af noget af det. Ja. Men afspejler hans baggrund sig i de tekster? Ja, altså blandt andet den tekst, vi arbejder med, Tur i natten, der viser det sig, hvorledes at Leif, på den måde, hvorledes Leif Panduro, at der er en person, som har en vrede, han gerne vil af med, eller måske ikke vrede, men han har et eller andet uforløst, han gerne vil af med. Han kan ikke komme væk fra bilen, og han kan ikke få sig selv til ordentligt at sige fra, heller ikke når de kommer hen på og skal fylde benzin på. Der kan han ikke ordentligt give slip fra det. Det er måske også de ting, han har følt i sin barndom, at han ikke kan give slip for de tragiske ting, han har oplevet. Og så, der kan man sige, at så har jeg så hørt, at han har blandt andet været i terapi. Altså i den virkelige verden har han været i terapi, hvor han så har lært, hvordan han skal forløse hans negative oplevelser gennem hans forfatterskab. Så du tror han forløser det gennem forfatterskab? Ja, jeg tror det er den måde han kommer igennem, han er kommet igennem hans svære tid på. Det er fascinerende. Så siger vi tusind tak for denne omgang, Alexander. Ja, tak fordi du kom. Tak. Velkommen tilbage til programmet. Vi har nu vores anden gæst, Claus, i studiet, som gerne snakke om Leif Panduros' forfatterskab. Tak fordi du måtte komme. Du er altid velkommen. Laus, skal du fortælle os lidt om Leif Panduros forfatterskab? Er der noget specielt ved det? Ja, der er blevet udgivet 48 udgivelser, både før og efter hans død, om ham. Han debuterede i 1957 med Armin Guldtand. Året efter udgav han Rend mig i traditionerne, som blev anset for en af de danske klassiske litteraturer. Klassikerne. Han kom frem i nyrealismen. Hans skrivemåde var meget moderne og direkte og ligefrem. Det var ikke noget, man sådan før han havde set.
Hans tekster er ofte satiriske og samfundskritiske. Og han benytter meget Freuds personlighedsmodel med idet, overjeget og jeget. Der indgår ofte humoristiske personer og situationer i hans tekster. Nu nævnte du tidligere, at han skrev meget satiriske tekster. Hvordan afspejler det sig i nogle af hans forskellige tekster? Blandt andet En tur i natten er der en af karaktererne, der omtaler de pæne mennesker. Han hentyder selvfølgelig til de højere stillede mennesker, og taler om dem som hentydende negativt. De er ikke lige så pæne, som man går og tror. De har også hemmeligheder, og på den måde kritiserer Leif Panduro også de højere lag af samfundet. Hvilke former for tekster har Leif Panduro udgivet? Han har, udover sin tekst, som vi lige har snakket om her, har han også arbejdet med filmunderskrifter. Blandt andet til en kriminalserie på DR, så jeg husker, der hedder Candide Østers i 6 afsnit. Ja. Så vil vi sige Tak fordi du kom, Lars. og tak for hjælp med at danne et portræt af Leif Panduro. Det var slet. Velkommen tilbage til programmet. I vores sidste indslag vil vi nu snakke lidt om, hvilke priser Leif Panduro har modtaget gennem årene. Velkommen. Kan du fortælle os lidt om, hvorfor nogle priser han har vundet gennem årene? Ja. Han har fået. Ja, Leif Panduro har modtaget forskellige priser. De Gyldne Laurbær, den store danske akademipris og Herman Bangs mindelegat. Yep. Så man kan sige, at han var meget vældigt mand. Ja, folk savner hans noveller. Så siger vi farvel og tak for denne omgang. Ja, tak fordi du kom. Selv tak. Det var alt for dagens program. Vi vil gerne takke de vidunderlige gæster, vi har haft. Og vi ses i morgen til en gribende fortælling om Stens historie. Farvel. Er ikke startet? Okay, nu skal vi starte på forfra. Jeg tror du var før. Fejl. Det er kaffe med pile. Jeg skulle til at sige kaffekur. Det går ikke. Damn. Der er kaffe med file. Der bliver fester og ballade. Og vi skal have masser af inviterer. Vi skal have kaffe og kage. Ja. Du skal ikke grine. Du skal grine. Du skal lige stoppe det. Det er lorte. Jeg glemmer vel også den der. Spirit finger. Det er lort. Jeg kan ikke huske. Det står forfra. Velkommen til Kaffe med Philip på TV2 Charlie. Velkommen til Kaffe med Philip på TV2 Charlie. Min medvært Erik og jeg vil i dag danne et portræt af Leif Panduro ud fra hans tekst Tur i natten. Det er forkert, mand. Velkommen tilbage til Kaffe med Philip. Vi er nu vores første gæst i studiet, Alexander, som gerne vil snakke om Leif Panduros baggrund. Nej. For satan! Du skal ikke sige det! Det lyder fedt. Det er joke. Hvordan er hans baggrund? Hvor kommer han fra? Jamen, Nej! undskyld. Du skal ikke lyde så fedt. Og komme ind på, hvordan afspillet sig i hans tekster. Velkommen her i studiet.
Jo tak. Hvad var Leif Panduro baggrund? Han havde en meget hård barndom, hvor han... Velkommen tilbage til Kaffe med Philip. Vi har vores første gæst i studiet, Alexander, så gerne vil snakke om Hvad laver du, Lav? Du skal gå. Velkommen tilbage til programmet. Ej, jeg kan ikke, hvor er det jo helt til at pause. Hvad siger Det stod om ham. Han debuterede i 1957 med Armin Guldtand, og året efter udkom... Jeg holder det du? Tak fordi du måtte komme. Du er altid velkommen. Ja, kan du fortælle os noget specielt om Leif? Vi har nu vores første, anden og fjerde. Det er vores anden. Velkommen tilbage til programmet. Nej. Claus, som blandt andet vil komme ind over Leif Panduro. Så gerne vil snakke om Leif Panduros forfatterskab. Leif, fordi man kom. Du er altid velkommen. Ja. Kan du fortælle os noget specielt om Leif Panduros forfatterskab? Ja. Du må godt slå